Velkommen til Filmprogrammet, der går bag om premiereaktuelle film. Mit navn er Mikkel Munch Fals, og med mig i studiet i dag har jeg Mik Øgendahl og instruktør Rasmus Heide. Velkommen til jer. Tak skal du have. Tak. Det er, skal jeg sige med det samme, med en god portion skepsis, at jeg tager mod jer i dag, for jeg har kigget på markedsføringen af jeres nye film, Alle for To, og den markedsføring, den mener jeg mildest talt er vildledende. Skal vi ikke lige se på jeres trailer en gang? Prøv at kigge med. Anybody here? Ja, det vi lige har set her, ikke falsk markedsføring. Altså, hvad mener du? Jeg mener, jeg har set filmen. For det første er det ikke en gyser. For det andet, så snakker I ikke engelsk i filmen. I snakker knap nok dansk i nogle relevant version af vores modersmål. Vi snakker engelsk i filmen. I snakker ikke engelsk. For der, på et tidspunkt i filmen, der siger vi slush eyes. Ja. Okay. Så I synes ikke, I lukker folk i biografen under falske forudsætninger? Nej. Altså, det er faktisk en god pointe, Mikkel. Det er godt set. Altså, fordi det at se en film er jo en meget individuel oplevelse, og det kan være meget forskelligt, hvad folk tager med sig hjem. Og nogen kunne godt blive bange. Ja, jeg blev bange. Jeg oplevede sådan en form for kulturel grundangst, da jeg så jeres film, kan man sige. Men uanset hvad jeg mener om filmen, så lover I traileren her noget, som jeg slet ikke synes, I holder. Kan I ikke forstå, at det virker forkert? Kan du ikke forstå, at vi synes, du er grim, mand? For jeg kan simpelthen ikke det. Mik? Det må du undskylde. Det var ikke... Ja, jamen det... Rasmus, har du som instruktør... Ved du hvad? Du kan sgu lige få den her også der. Er det så meget om at kigge sig selv i spejlet? Nå? Kæft, mand. Ja, det synes jeg ikke er nogen dårlige numser, han har, men den er jo heller ikke med i filmen. Det er meget forskelligt, hvilke nogle numser folk tager med sig hjem. Ja. Tak for i dag.